Oh yeah, hvad så der er sammen, velkommen til en mod showcase af en masse Ferguson 6499. Eller hvad man kalder den, det er bare en masse Ferguson travler. Som I kan se, det her, det er faktisk den vi også har brugt i min, hvad nu det hedder, inde på serveren. Det er faktisk en, den er ok detaljeret, men der er som sagt nogle små fejl, som jeg allerede kan se der. Det er altså ikke, det er ikke godt, men den er faktisk ok den her, altså detaljerne er fine nok, den er, altså faktisk, jeg forestiller mig faktisk, det vil være værre, men detaljerne er faktisk ret nice, så det er jo rigtig dejligt her, som I kan se, og den, hvad koster den, spørger I så nok om, og det kan vi jo lige kigge en gang her, så vi kan se, den koster 140.000, det er faktisk ikke særlig meget, 300 om dagen, 215 hestekræfter, det er ret meget, i hvert fald til den her pris. Som vi kan se her, så kan vi gå ind og kigge på den i detaljer indvendigt. Det kan være, at vi skruer lige lidt op for lyden her. Sådan der, som vi kan se nogle detaljer indvendigt. Altså, det er heller ikke, altså, det er ikke det bedste. Prøv at se på rattet, det er sådan lidt pixelformet, hvis man kan se det. Det er ikke det bedste, men den er faktisk ok, og den er dejlig let at køre faktisk. Eller dejlig let at køre, den er faktisk meget nice at køre. Og så er det dejligt det der med, at den bouncer lidt, når man drejer og kører over på. Det er faktisk ret fedt lavet, som jeg også kan se, hvordan den er, hvordan den bøjer i leden og det hele. Og jeg ved faktisk ikke, kører den der aksel derinde? Det får vi se. Gør den det? Jeg tror ikke, den gør. Men det er faktisk et ret lækkert mod, og I vil finde, som sagt, I vil finde link i beskrivelsen til modet. Og så kan jeg vise, eller så kan I springe frem til slutningen af videoen, så jeg kan se, hvordan man downloader det og får det ind i farming. Meget simpelt. Så i hvert fald, det var sådan set bare det. Så det er faktisk et rigtig, rigtig lækkert mod, og jeg vil ikke gøre så meget ud af den her video, fordi jeg ved bare, at hvis folk, de kan selv, I kan selv få lov til at tjekke det ud og hvad I synes om det. Jeg synes faktisk, jeg giver bare lige hurtigt kort min mening om det, så ja, gå ind og tjek det, download link i beskrivelsen og det hele, og se slutningen af videoen, så kan I også huske at se, hvordan man downloader det, så yeah, vi ses på skrivebordet om et minut, eller nej, et minut, et sekund, hey hey. Hvad er så der alle sammen, velkommen til skrivebordet, nu vil jeg vise jer, hvordan man downloader det her fantastiske mod, så det, hvorfor kan, kom nu op, please, og der, det I skal gøre, det er, at I skal trykke på linket her, som jeg har her, så kommer I ind på den her, og så går I bare ned her, og så trykker I download. Boom. Og så står der start download. Og så begynder jeg sådan set bare at downloade modet her. Det tager ikke særlig lang tid at downloade. Så det er jo faktisk det. Så imens vi gør det, så trykker I this PC, dokumenter, my games, farming, mods. Og så gør I bare sådan her. Boom. Derud, men vi gør lidt sådan der. Sådan der. Og så ind i mods. Boom. Jeg har den allerede, men vi erstatter den alligevel. Bum, så har I moddet, og så burde det virke fuldt ud. Så ja, tusind tak fordi I så med. Husk at like, subscribe, og så ses vi i næste video. Pas godt på jer selv. Og hej hej.